Det er jo den her gård, jeg er født og opvokset på. Og i dag, der er der åben landbrug. Det er min storebror, der driver gården i dag. Og ja, jeg er jo sådan lidt stolt over faktisk at komme hjem, og der er masser af mennesker, fordi han nu har åbnet sit landbrug, fortæller om, hvordan det er at være landmand, og jo også giver også helt små børn, som man kan se, en oplevelse af, hvor er det, maden egentlig kommer fra, og hvor meget spiser en ko, og hvor meget drikker en ko, og sådan noget hver eneste dag. Sådan en ko som den her spiser lige omkring 60 kilo foder hver dag, og så drikker sådan en ko her, og holde fast, et sted imellem 100 og 150 liter vand hver eneste dag. Så det er rimelig store mængder, man taler om. Og det er for, at vi alle sammen skal kunne få noget mælk på daglig drift. Det her, det er mælkekvæg. Og så jo også noget kød, når det kommer dertil.